måtte blive. Og så fik jeg 12 i matematik. Og så fik jeg 10 i fysik. Men det blev jeg lavet fravalg, fordi han ikke kan lide mig. Men så fik jeg også 12 i fransk. Og så fik jeg også 12 i biologi. Og så fik jeg også 12 i geografi. Og så fik... Hej Maja. Hej. Altså, jeg vil gerne have et lille møde med dig i dag, fordi det går dårligt af alle fag. Du rykker karakterer ned, og det er desværre ikke godt nok. Så jeg vil derfor gerne have et møde med dig. Du er på 0,2 det svigte fag. Du har fået et par 4-taller, men de gik meget bedre sidste gang. Der fik du nogle 7-taller og par og mange 4-taller. Du går karakter ned, du så alt. Jeg vil gerne snakke med din mor, så vi må se, at vi lige kan få et lille møde, så du kan måske få noget hjælp til din lektier. Så tror jeg, det går bedre, fordi det er ikke godt nok til her overhovedet. Kan jeg godt lade sig gøre? Så efter det med litteratur, og så tog sig selv her, og så var det min overgå og sådan lidt. Men der var ikke rigtig noget, så det var lidt mere. Maja? Maja, jeg skal lige høre noget. Undskyld, hvad fanden så du? Ja, hvad er det, du har? Hallo? Jeg er hjemme. Ja. Jeg har min karakter siddet med hjem. Hvad? Jeg har min karakter siddet med hjem. Nå. Jamen, jeg vil gerne til samtale med jer, fordi det ikke er godt nok. Det er ikke et problem. Hallo? Hvad? Hvad vil have, jeg skal sige til dem? Det har jeg ikke styr på. Skal jeg så sige, at du kan styre på det? Ja. Hallo, kan du bare lige skrive under her, og så skrive en dato? Jo, det kan jeg godt. Det kan jeg godt gøre. Skriv. Skriv. Jeg gør det nu. Gå. Jamen, jeg har brug for hjælp med lektierne. Gå. Det er ikke mit problem. Du klarer dit, og jeg klarer mit. Du går du. Gå ned. I dag skal vi snakke om social og misbrug, da det er et meget stort tema i Danmark lige pt. Senere får vi besøg af Thomas Andersen fra Enhedslisten og Kurt Nielsen fra Liberal Alliance. Men først skal vi snakke med sygeplejersken for alkoholambulatoriet og misbrug. Meget om social arv, men ved du, om der er en sammenhæng mellem social arv og misbrug? Ja, det er der. Ja. Helt klart, fordi vi laver kvalitetssikring her, og det er helt klart. Jeg har ikke nogen tal, jeg lige kan give dig, men vi har jo rigtig, rigtig mange, som kommer, hvor deres forældre, altså de er selv vokset op i noget med alkohol, ikke også? Og nogle de vil så i hvert fald ikke være til deres forældre, men er kommet til at blive lidt eller den gage, nogle af dem alligevel. Og mange gange så er det jo, hvis de ikke er blevet set. Og det har vi har jo sådan, at vi har fokus på det på den måde, at børnene også skal kunne lære at se deres forældre mere eller uden alkoholforbrug. Altså sådan, at de i hvert fald ikke får vokset op med, at
den forælder, de har, der drikker, er den person, og kun den person. Altså, at man ligesom kan få skilt det af op i det barns hoved. Fordi ellers er det jo hele jo, jamen så er det jo ikke til at finde ud af, hvem er min mor eller far egentlig, hvis det er, at man kun tænker på den drikkende. Ja. Men jeg tror faktisk, det var alle vores spørgsmål. Ja, men så må I jo... Velkommen til jer begge. Tak. Vi skal starte med at snakke om social lav i forhold til skolen, og hvad skolen kan hjælpe. Og vi starter med Thomas Andersen fra Enhedslisten. Jo, tak. Jeg synes, at ny skoleform kan godt hjælpe på det, hvis man kan lave lektioner over på skolen. Så tror jeg, at man kan få mere hjælp, for jeg tror, der er en tendens til folk, der er meget dårligt socialt af, deres forældre ikke de skarpe, som kan se det på den måde. Så tror jeg mere, at folk kommer på lige fod, og så tror jeg, at man kan lave endnu flere mønsterbrugere. Okay, det er et dejligt synspunkt. Hvad så med dig, Kurt Nielsen fra Liberal Alliance? Jo, jeg mener lidt det samme som Enhedslisten, men børnene de bør også nødt til at være lidt mere selvstændige og tage lidt mere ansvar, for vi kan jo ikke hjælpe dem hele vejen hjem. Nej, okay. For at få emnet misbrug op, så vil jeg stille jer spørgsmålet, har social lav og misbrug en sammenhæng, Kurt Nielsen? Altså selvfølgelig så er der altid en sammenhæng, under hvis at forældrene de er alkoholikere eller stofmisbrugere eller sådan noget, så er der også meget stor sandsynlighed for, at børnene de bliver, når de bliver voksne. Fordi de ligesom har levet med det gennem deres barndom. Sådan tror jeg det. Ja, okay. Hvad med dig, Thomas Andersen? Jeg tror desværre, det har en gang imellem, at mange familier med en dårlig social arv har typisk, der fortæller dem typisk også et misbrug. Det er desværre. Men jeg tror ikke, det alt hænger sammen. Jeg tror, der findes en del familier, hvor deres forældre har været misbrugere. Hvor de så har fået en dårlig social arv derfra, hvor de så er blevet afskrækket fra det. Og lærer deres forældre. Okay. Så jeg tror ikke altid, det er. Nej, okay. Hvad synes I om de såkaldte fikserum? Vi starter med dig. Okay. Altså, jeg tror, det er okay god idé, så folk ikke sidder på gaden eller andre steder, hvor der er folk, som der ikke synes, det er rart at se på folk, der sidder og fikser sig. Så jeg synes, det er en god idé, en konstruktiv idé. Okay. Hvad mener de om det her? Jamen altså, det burde jo overhovedet ikke være her. Altså, hvorfor fanden skal de også bare sidde og fikse? Altså, de kan jo bare lade være. På den måde, altså. Men Altså, selvfølgelig kan man sige, det er ikke godt, at de tager de stoffer, men jeg tror ikke, de stopper bare, ved man fjerner fikserummene. Jeg tror bare, det kommer til at præge befolkningen lidt, at så kommer de til at se, så for eksempel små børn kommer til at se noget, de slet ikke skal se. På nogen sådan måde, hvis man fjerner fikserummene. Så jeg tror, det er en meget dårlig idé. okay. At gøre fikserummene. Altså, vi kan også bare lave sådan en masse kurser til dem, sådan at de kan stoppe med at fikse. Altså, de skal jo på en eller anden måde stoppes. Ja, Altså, men har vi penge til det her i Danmark? Hvis man sparer på nogle ting, så tror jeg godt, man kan lave det. Men jeg tror, at man skal også stille sig selv det spørgsmål, hvor mange vil stoppe med at fikse. Jeg tror ikke, så det er mange, der kommer til at bruge de kurser alligevel. Jeg tror måske, det ikke kommer til at være en succesfuld idé. Har I mere at sige? Nej. Så vil jeg sige tak for jer. Tak. Min skæbne behøver sikkert være den samme som mine forældres, for jeg vil gerne være mønsterbryder. Maja, så er vi jo også nødt til lige at snakke lidt om dine karakterer, fordi der var jo noget, der skulle arbejdes med der sidste gang. Ja. Og jeg har faktisk glædet mig til at skulle snakke med dig i dag. Så nu skal du høre. I matematik der har du fået 7. Og i engelsk har du fået 10. Og i tysk har du faktisk også fået 10. Og det er jeg rigtig glad for. Ja. Og så har du selvfølgelig fået 12 i dansk. Endelig kom det 12-tal. Ja. Det var godt, Maja. Er du tilfreds? Ja. Det kan du også sagtens være. Det er super flot. Jeg håber, at det holder det sidste stykke tid, du skal være her.